Rem. Okay, hvem er han? Hvem er han? Hvem er han? Oh my... No way. Bro har ikke nogen venner, bro spiller lige sit Ram. Bro har nørdet spillet for meget. Greenerboy spiller chip med, Greenerboy har heller ikke nogen venner, bro. Hvad foregår der? Maverick, the goat. Det er bare ting, der Greenerboy, han er så fucking mo, bro. Der var ikke nogen andre, der havde valgt ham, så det tænkte jeg bare. Det er bare en god idé. Han er ikke hæslig. Greenerboy, han er hæslig, bro. Outgoing, voice chat muted. Bro. Prøv lige at snakke. Du kan ikke engang snakke til os, mand. Hello, buddy. Jeg kan ikke snakke, bro. Jeg kan ikke sige noget. De er ovenpå. I skal unmute mig, før I kan høre mig. De er ovenpå, gutter. Hvor der er en, der hopper! Jeg skal spille LOL. Der er en clash hernede, Sammen med... Oh shit, under fire! Oh shit! Hvis de er ovenpå, hvis de er ovenpå, skal man jo ikke gå ace, bro. Så skal man Hibinawi, bro. Ja, nej, okay, jeg er færdig. Okay, alle vores camps slås bare Jeg mener det den her. Han sagde yes. Bare fordi du siger det der. Literally that guy. Skyder der bare If you yes, yeah. Det er så fucking homo det der! Altså jeg kan ikke tage det seriøst! Rest mig lige, Greenerboy. Revive! Hello my man. Er du okay? Fuck, hvor han gav ham der. Ærlig, jeg creamer. Er du lidt gay? Den der clash der, jeg har aldrig set en clash Hvad fanden laver du, Dogger? Vi skal lige være sikre på... Jeg kan ikke finde ud af det her. Vi skal lige tjekke for nogle cam, start cam. Jeg ved ikke engang QA for... Okay, det er det der Victor gør hele tiden. Okay, lige nu chiller vi. Så jeg sætter lige den her afsted, så chiller du lige hurtigt. Okay. Og du må godt sætte dit drone afsted, faktisk. Jeg er ordentligt bange for ham der clashen der. Tror du ikke, der kommer nogen? Eller mig? Nej, det tror jeg ikke. Okay, vi har fri bane. Shit! Crazy. Nå, så nu, hvad så nu? Nå, okay, du er væk. Nu går vi lidt op her. Hvordan er det? Nej. Det skal jeg ikke. Shit, hvad sker Jeg der? kan lige rykke dig lidt. Oh my. Andreas, du må ikke gå ind foran mig. Det er ret. Think you the shit, bitch? You not even the fault. Der er nogen, Gustav! Der er en anden side der. Det kunne jeg se. Oh Nej, my. det var bare en Capcan-ting. Jeg ved ikke engang, hvad jeg lavede, da jeg kom til at Var det klikke. bare en capcan til? Jeg kom til at klikke C. Det var for den, der dræbte mig. Eller der er en scan, Hvor er scansen henne? Den er nede. Død, Tansen. Nej, du ikke dræbt mig, ikke? Greenerboy, men der. Men Fucking Greenerboy, oh my god, no way. Oh my god. Hvad fanden gør? nice. Gulu. Han er ordentligt farlig, han er. Kan du kigge på det der kamera, den der dukker opper? Nej, jeg sidder og laver noget andet. Du er død! Ja, derfor sidder jeg og laver noget andet. Maverick, jeg er 20 år. Maverick! The diffuser is no longer in your Er possession. du? Ej, det er kan ikke edit, men så One op 4 remaining. Come on. Han er nede tror, på han er mig, en- boys. Jeg tror, han er en gamer. Hvor er diffuseren? Det er Chubidubi, der skal... Fuck, man! Easy win, bror, men Hibinawa, bro. Det var meget nemt. Det var meget nemt. Det var... Okay, Make your way to Victor Nej, det der forstår det finder mig ikke. Victor er den eneste her, der forstår det. Jeg skal lige have mit Steel Series sonar til at virke. Ja, jeg forstår det godt. Bro, sidder han deroppe igen, bro? Hvad gør vi? Hvor Markus, du Hvad gør er død. Det ved du derude, Markus. Ja, jeg løb lige ud i ham. Nå, what han... Når han Det er spawner legit you der. Grete, det er legit Gigi og Grete, der dræber mig. Hvad gør Du man? kan ikke lave insider jokes, legit. Nej, ja, det er ikke engang løgn. Ha! Inside joke. I skal have diffuseren med dernede, Dogger Rubber Bubber. Bro, ikke ham der fra Valorant der, men oh my god. Du skal have diffuseren med, Dogger Rubber! Ja, selvfølgelig. Der er bare sådan en dude, der sidder og camper mig jo. Han er det ikke gjorde udenfor nok. længere, der står ikke, han er udenfor længere, The jo. diffuser is now Det er selvfølgelig rigtigt nok. Men hvorfor er det mig, der skal have den sådan... Det kan jeg ikke finde ud af. Hallo? Oh shit.
tror, bro har sådan kastet 90 ting på der, hvor Hvad med at så når jeg I går tager hjem, den? Diffuser is no longer in your possession. nu skal jeg bare se, hvordan det gøres. går det godt. You have dropped the diffuser. Fuck, hvad er det der? Jo, Tansen. Vil du lige It's om? a bombshell! Throw. Men Tansen døde af en foran, man. Altså, jeg kan ikke engang høre, hvorfor det er. Jeg skal lige skrue ned for det. Så jeg kan ikke Boogie out! Down Die. to one friendly. Oj! Touchet. Okay, der er en her, gå så. No, what? Should we? Yep! Oj, Der er en bagved. Op 4 last operator. her. Kom her til mig, så er jeg over. Swim! Igennem igen. Nej, bro! Wow, jeg kunne ikke se ham, bro! Jeg er ingen måde! Ej, hvor er jeg bare skuffet. Ej, altså. Ej. Den stod sådan rimelig stille og roligt. Selvfølgelig er det en fucking bøssefania, bro. Altså, jeg kuggede ordentligt hårdt der, bro. Robert, god placement, det der. Det er ikke rigtig settings, ikke også, men... Ja, I know. Det er meget god. Du må godt lige gå lidt commando, Markus. Ja, nu gør jeg det, men nu er det fint. Det er mere sådan... Hvis jeg skal gøre det, kan jeg... For jeg er ordentligt skært for ham, der bare sætter De har deroppe sikkert forbi os. preppet en mur lige sådan et eller andet tæt sted her, og så er de bare, flyver de bare ud på os. Ved Dogger Robber, han vælger simpelthen at gå ovenpå stilet. Gå Nå, lige jeg på ved den ikke, hvad vej. jeg laver, okay? Det her det er et skydespil for mig. Jeg skal bare finde nogle modstandere, der skal dræbe. Okay, det Okay, hvad sker der? Jamen, han har de rigtige intentions. Gulu, der er nogen inde på den anden side her. Jeg kan sige til dig, der er en, der laver en rotation lige her. Okay, der eksploderer Tansen i min drone, men det er fint, det er fint. Nej, det var ikke mig. Jeg er ikke fuse. Nå, Jeg tror, det er mig, måske. Det er Gustav! The diffuser is no longer in your possession. Jeg ramte. Okay, det er ikke her! Men fordi jeg missede den der Legion Mine sådan 5 gange, så... Oh my god. Smoke grenade deploy. Da da da. Da da da. Da da da. Tralala. Åh, det var heldigt. Markus, der er sådan en hatch inde i det her What the hell? Altså, hvad er det der lort? som Hvor du man kan skulle brænde tro op det. med. Så meget dø! Yes! Markus, der er en hatch op ved det her ping, jeg har her. Ej, hvad laver ham her? Ej, det er helt... Nej, det kan du ikke gøre, det kan du ikke gøre. Den der, kan du ødelægge, Markus, den der Hvad hatch. sker der? Den der hatch. You must Jeg kan recover godt the ødelægge det her. diffuser. Nej, men døde jeg den der bare? hatch, den der hatch. Ej. Hvad fanden lavede du lige der, Markus? Markus, de kan jo høre det, derfor jeg sætter Gamer. den der hatch. Han er dernede! Oh my god, Chubi er blind! Chubi, battery! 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 Hvad var det der faktisk? Det var ikke Nej, hvad var det der? Hvad var det der battery, det var faktisk? bad eyesight Dogger og Robber, battery, quick mor. revive. Det der, det var bad alt det der, bro. Men han er fucking low. Det var herinde, han var. Jeg gider ikke sådan rigtig. Oh kigge my rundt. Your location has Gustav, Han er low! Gustav, Han er en skud det rook, der han er en rook, under han er en screen. rook, han er en rook. Tag Jeg Han, er meget han er low. cirka Han 75. retter rundt ind på point, hopper igennem vinduet. Hvis du hopper igennem vinduet. Den anden gang. Hop igennem vinduet, jeg har ødelagt hele det. Hvis du hopper igennem vinduet. Ud til venstre, ud til venstre, men først. Bare rest, ja. Bare rest, bare Det er rest. din pokker hopper op der. Lad mig lige kunne høre noget, hvis I taler i munden. Ham her for en mand. Ja, det der en... Bro, gå nu stille, bro. Det hjælper ikke, hvis han kan høre dine footsteps hele tiden, bro. Boom. Er du tom? Chill nu lidt. Bros hjernekapacitet er ikke høj, bro. Hov, sådan der. Please, lad være med at sætte den der ud, mand. seconds remaining. Okay, Samson, spring. Og vent, Nå, det er ordentligt what, godt, det er ikke med det samme. Det er ordentligt godt. Nej, det er ikke med det samme. Han er over ved mig, der hvor jeg er døde. Ja, jeg går Han står derovre ved Tonson. Med Tonny Money. Længere til venstre. Godt peak, du har det der. Det er lige der, det er godt peak. Helt koncentreret, lad ham være stille. Bare hold tid, hold nu tid. Ja. Barim! Han når det ikke. Jo, han når det. Men han kan ikke... Vent, han tager! Hvad laver du? Jeg tror, han skal defuse. Vi vinder! Han kan ikke.
Han når ikke! Another African dance. Det der aim var ret. Og mit aim var ordentlig modus. Du skulle have set mit nu, altså. Du kunne aldrig se det aim. Okay. Oh my. Der er bare intet recoil på Pulses gun, og Pulses fucking kikkert her, den er ordentligt overpowered. Du havde en hel latina, men din gun var en hel latina, mand. Den havde... Men jeg har lyst til at lave det ordentligt game, jeg troede ham, der han brugte, to be honest. Altså. Din gun havde helvedes meget recoil. Gustav, skal vi ikke bare stille os herude og være ordentligt gay, Dog og Rubber? Nå, jeg ham her. Dog og Rubber, vi stiller os var udenfor, begge så vi to. bare gay. Hvad var det, der skete egentlig? Hvad var det, der... What happened? Op 4 located a bomb. Protect it. Nej, jeg tror, jeg hørte noget. Jeg tror... Casey ville nok kunne have gjort. 5 seconds. Casey er sådan en real Bomb gamer. located by Op 4. Han elsker at spille LoL. Stop! Casey elsker at spille LoL med sit nye hold. Okay, ja, sådan det... Okay, det er et farligt pick, men ja, ej, dække dig, okay. No. Oh my god! Ja, okay, de er der faktisk. Pas på. Sansan, I also dare my ass to do this, okay? Ja, okay. Er der ingen af dem, der spawnede her, mand? Jo, der er en, Jo, der var en af dem, der lige har flækket skudt over og sådan muligt. Der er Oh fandme my en God. oppe, Sansan. Ej, Sansan, ned! Ud! Ja, det er godt. Jeg ved ikke helt... Okay, vi har en pulse. Brrrt. Det kan sætte dig ned. Altså, Victor, bro, hvad laver du? Hvad sker der? Kunne der to ind med mig? Victor, hvad laver du, bro? Du skulle jo sige, at du skulle have sagt, at han var gået ind. Du skulle sige, at der er en, der droppede hatchen, mand. Jeg troede bare, der er en i vinduet. Bro, vi bliver faktisk voldtaget lige nu, bro. Bro, jeg troede, der var en i vinduet. Jeg har godt lavet det der gullemullo. Han kan godt clutch, dog. Hvad er det nu Pulse Power, den kan? Kan den ikke se igennem alt? Jeg kan se igennem alt. Okay, Chubby, ja, det er godt det der, det er godt. Ikke gør det med den anden, ikke gør det med den anden. Ikke gør det med den anden. Ej, hvad? Ej, mand, altså, man loader ind, og så alt muligt lort er bare begyndt. Ting! What? Hvor bliver alle? Oh my god. Men okay, vi putter den op på uret. Der er ingen der... Prøv at se det der, hvor meget det ligner uret, det der. Den der hvor mig der. Den der hvor mig, den ligner jo stort set bare uret, mand. Prøv at se det der. Gullu, prøv at se den, 10 seconds left. 5 seconds and counting. Oh, jeg dræbte en af jeres uger, by the way. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Griner boy, hvordan har du 0 kills? Det er fordi mit aim, det er sådan bedre end gennemsnittet. Nej, du er min lur! Jeg tror ikke du så mit sidste game. Okay, Jeg tror faktisk ikke så du siger var de, der at og spectator mig. Hvorfor ødelagde du ind i min Wamais, man? Det gør jeg. Det havde jeg ikke fortjent. Jeg ved ikke, det følger bare sådan, at du havde på mig. Åh. Yeah, let's play a little game, mate. Hvor tæt på skal man være med Pulse for at kunne se dem, bror, mand? Og der kommer nogen... Lige hvor jeg pinget. Nummer 1 ping. Der er der en. Du skal være sådan, fin nok til på. Oh, ja, der er en. Oh! Oh my god, ja. Brother, what's that? Maverick, han er one hit, bro! Maverick er one hit! Det er han! Der hvor jeg er, det er begge, der er 2 af dem. I swear. Så bro, griner boy, hvor står du overhovedet henne, bro? Okay! Friendly, last operator Ja, standing. der gik det sgu galt for griner boy. Jeg havde jo tid til at skifte gun. Der er en herovre. Herovre. Ja. Jamen nu fik jeg et Du er også kill. bare scanner med sådan der. Ja, bro. What the fuck, Victor? 1 Op 4 remaining. Okay! Der. Han cooker! Let him cook. Du kan høre, bro. Du hører, bro. Enemy combated. Kom. Shh. Hvad begynder det?
Bare spil tid. Oh my god. Fuck er det, der har sat en kapkan på begge sider af døren? Okay, jeg kan spille altså ikke det her spil. Ja. Han skal plante lidt. Bare vent til han skal plante. Bare vent til han skal plante. Min boller går nu. Oh fuck. Føler du dig virkelig bare som ham, hver gang du siger det, eller hvad? Eller? Nej, jeg føler mig ikke som ham. Jeg er Gør jo! Bitch ass, so buddy! Vi kan ikke blive bumpet for ordentligt. Jeg har den der one mig der. Den der one mig. Du tror lige, du er sådan en sneaky lille fisk, der fucking kom. Bro, jeg kan ikke skyde den. Hvor er det bare smart. Så kan man bare Nej, Grete, ikke skyde den, ikke skyde den. Tanzan, den gør sådan, at R4 kan... Nej, det var Victor skød den. Gustav, det gør også, at det ikke kan se. Jeg ved godt, hvad det gør. Men det bliver... Det bliver sådan... Bomb located by Op 4. Hvem placerer det lige under? Er der nogen mulighed for, at vi kan få lidt stillhed? Nej! Men det skal i hvert fald ikke forvente stillhed, når det kommer her. Men nogle gange, så... Det var ret godt lavet, ikke? Fed mig. Dogger rubber dig. Det er rigtig ordentligt smukt, det er ordentligt god, det er ordentligt godt lavet den der. Så blokér lige. Venner, jeg giver dig en run mig til at leve på. Nå, så vi holder det ikke her! Jeg giver dig et ur. Jeg er godt, så det ikke du får lov til det her. Så skal vi stå stille på os. Ups, hvor... Nå, det er dig. Der er en drone. Ja, Robert, man skal stå stille, når der kommer den der... Ja, det ved jeg godt, at det gør. Er der så flere her, tror du? Ja, de er venner herude et sted. Lad mig nu komme igennem. Der er nogen sådan bag ved mig, I guess. De dropper ned af den der op fra. Der er nogen der. Den har Jupiter ved. Vi laver telefonfis med mig, bror, mand! De laver også med mig, mand, og jeg er blevet fuldkommen bumpet her, hvor jeg er. Eller de her. Skib på! Der sidder en op på taget. Bro, de laver telefonfis med mig igen. Det er egentlig irriterende. Ja, det er derfor jeg... Ja, hende hun er så... De spiller de to værste karakterer. De to mest irriterende karakterer, der er. Det var jeg ikke klar på. Hvordan døde du? Hvor er Bro, Shing, han står bare derinde og hygger sig, bro, inde på point. Fucking lortesigte, Gustav. Hvad var det? Det ved jeg godt. Det var ikke lige kalkulator. Okay, good aim, Greenerboy! Oh my god, Ching Chong, din! Jeg har aldrig set så meget spamming i hele mit liv. Så du det, han blev spist? Jeg har aldrig set så meget spamming i hele mit liv, bro. You're done, buddy, you're done. Ja, nu er du selv, nu er du done. Gustav laver the play. Bro, kan I ikke bare bruge en grenade eller sådan noget? Jeg har ikke en nade eller noget. Markus, du har legit nades, bro. Bare brug. Ja, Yeah, så. you're done, you're getting bombed. Getting bombed. Gustav, brug din cam. Oh my god, yeah, get it. Oh, spread them legs. Get it. What the... Spread them legs. Oh my god. Så du, hvordan han lå? Så du det? Oh. Nemt, bror, mand. Look around you. Look at this. We created this. This didn't exist before we were here. Look around at the square.